Hvad så allesammen, og hjertelig velkommen til endnu en ny video her på min kanal. Det her det er en lidt mere seriøs video, og det er noget, som I har efterspurgt rigtig meget. Jeg spurgte faktisk i min sidste video, eller i min forrige video, om I gerne vil høre en forklaring på, hvad der sker i Frozen Esports lige i øjeblikket. Som I nok ved, så er der simpelthen blevet kicket fire medlemmer derindefra, eller der er i hvert fald fire medlemmer, som der ikke rigtig er medlem af Frozen Esports mere. Og så spurgte jeg egentlig bare jer, om der var nogen af jer, der havde lyst til at høre, hvad der var sket, siden at de simpelthen ikke rigtig er medlem af Frozen Esports mere. Så det her det er altså en forklaringsvideo for, hvad der ligesom er sket i Frozen Esports. Inden vi lige starter, så kommer dagens subscriber som altid lige op på skærmen her, så tusind tak til dig i hvert fald for at abonnere på kanalen. Det sætter jeg virkelig pris på. Hvis man godt selv kunne tænke sig at blive dagens subscriber, skal man altså bare lige skynde sig ned på den røde abonnerknap og trykke på den, og så trykke på klokken lige bagefter. Så skynd dig ned og gør det, hvis du er ny, det vil være mega nice at have med i hvert fald. Jeg starter et e-sport hold, der hedder Fire. Fire e-sports. Leve e-sport. Hvem spiller for dig så? Vi er brandvarme. Is get it. Ej, for hør, mand. Brandvarm, det må man da nok sige. Yes. Men det var i hvert fald mega mange af jer, som havde lyst til at høre om det her. Så det skal vi i hvert fald snakke om i dag. Og som jeg lige sagde, så skynd jer lige ned og abonner på kanalen, hvis I er nye. Det er mega nice at have med. Jeg har virkelig ingen idé om, hvor jeg skal starte med det her. Men altså, man kan jo starte fra begyndelsen af, hvordan det ligesom startede, alt det her med Frozen Esports. Det hele det startede egentlig med, at William, Kult og Elias, som alle tre har spillet for Frozen Esports, Kult er den eneste, der er tilbage. De tre, de kom i hvert fald og spurgte mig, om jeg ikke havde lyst til at være en form for manager for deres team og ligesom bygge deres team op. De havde godt nok allerede fundet på navnet, altså Frozen. Og så spurgte de ligesom bare mig, om jeg havde lyst til at styre det hele og lave YouTube-kanal til det og logo og banner og hele muligheden. Altså på en måde bare være manager og lave det hele stort set, hvor de så bare spillede for holdet. Jeg tænkte, det var en god idé, jeg synes, det var mega fedt, og jeg tænkte, at jeg kunne lave nogle fede videoer med dem og bare generelt bygge hele det her e-sport hold op til at være større. Fordi jeg synes i hvert fald, at de var ekstremt gode til spillet, og jeg kunne ligesom finde ud af det der med ligesom, hvordan man lavede YouTube og redigering og banner og logo og sådan noget. Så derfor så tænkte jeg, at det kunne være et rimelig godt team ligesom at samle. Så i bund og grund, jeg lavede det hele, og de spillede for hold. Jeg blev simpelthen så sådan semi-gode venner med William, jeg faldt for holdet. Jeg snakkede en del med ham, og vi har da haft mange sådan Discord-samtaler, der er gået langt ud på natten, hvor man bare har snakket om ens private ting, og hvad man lige gik og lavede i dagligdagen og alt sådan noget der. Og jeg har da også hørt nogle af hans ting og så videre. Når jeg tænker over det, så har jeg faktisk ikke hørt så meget om William. Jeg har mest bare sådan, ja, han har mest spurgt ind til mig, tror jeg. Hvilket når jeg kigger tilbage på det nu, så synes jeg faktisk, det er en lille smule creepy. Men det snakker vi altså om lige her om lidt. Jeg blev i hvert fald semi-gode venner med ham, og han tilbød faktisk, fordi jeg havde nemlig ikke nogen Discord-server. Det var meget populært blandt YouTube og ligesom at have deres personlige Discord server. Så han tilbød mig simpelthen at lave en Discord server til mig. Jeg fandt på navnet til den. Jeg sagde det i min video, at man kan join min Discord og så videre. Men han har altså lavet hele Discorden. Han har sat den hele op og fundet bots til det, og han har styret den. Han har fundet de fleste staffs derinde, og altså han har i bund og grund bare sat den op. Efter jeg havde startet alt det her med Frozen Esports op, og efter han havde hjulpet mig med Discord serveren og så videre, så fandt jeg hurtigt ud af, at William faktisk ikke var en særlig rar person over for andre, og heller ikke rigtig over for sine venner som sådan. Nogle af de ting han synes var sjovt, det var at gå ind i offentlige chats og bare svine folk til, uden de har gjort noget, altså bare hakke ned på dem og sige det ene bandeord efter det andet til dem i hvert fald, så de blev ked af det, og det synes han åbenbart var sjovt. Han synes også, det var sjovt at bande og mute folk inde på min Discord i hvert fald, uden jeg ligesom vidste det, så han havde bandet rigtig mange og bare skrevet du er dum, du er grim og så videre som årsag til bandet, og så permanent band for min Discord, uden jeg selv vidste det. Men det synes han åbenbart var sjovt. Jeg har også senere hen fundet ud af, at han er sådan en type, der bagtaler sine venner og bagtaler dem, han snakker med til hinanden. Så hvis jeg for eksempel har snakket med William, og jeg så har slukket callet med William, og han så er gået ind og snakket med Kult måske, så har han måske sagt nogle ting om mig til Kult og så videre, og omvendt, og også med andre venner og så videre, fordi det synes han åbenbart var fedt. Det er dog noget jeg først har fundet ud af efterfølgende, at han har gjort. Han var sådan en person, der svinede alt mit arbejde til, så hele Daily Life serveren, projektet jeg havde med MC Kidpro, det han svinede til, han har også svinet MC Kidpro til. Altså ikke over for MC Kidpro, fordi det tør han ikke rigtigt, men han har svinet MC Kidpro til over for mig i et call med mig, hvor han bare har hanget ned på MC Kidpro også. Han har også siddet og gjort grin med mange af mine sange og mine videoer og bare generelt snakket rigtig dårligt om det jeg lavede og det som jeg synes var fedt at lave. Altså jeg er sådan en person, jeg tager meget let på det, og jeg altså i momentet så har jeg bare været sådan, ja, yeah, whatever, okay, lad os spille noget Fortnite-agtigt. Men når jeg kigger tilbage på det, så er det altså ikke sådan en ven skal være, synes jeg. Han har også sagt rigtig mange gange, at jeg ikke har lavet nok arbejde for Frozen Esports, og at jeg simpelthen ikke dedikeret nok tid til det, og jeg ikke lagde nok i det. Altså jeg ved ikke, om jeg bare skal lægge kortene på bordet og sige det, men ja, yeah, altså med Frozen Esports, der har jeg ikke tjent den eneste krone. Ikke én krone er der gået ind i min lomme fra Frozen Esports. Til gengæld har jeg sørget for banner og logo og redigering og thumbnails og YouTube kanal og alle sådan nogle ting, det har jeg simpelthen sørget for, at de ville få, og jeg har givet det til dem. Altså jeg har taget fra min egen lomme og decideret betalt det der skulle betales for, at de ligesom kunne få de her ting her. Men jeg har ikke tjent den eneste krone på dem. Dog mener William stadigvæk ikke, at jeg bidrager nok til Frozen Esports, og han mener ikke, at jeg gør mit arbejde ordentligt af en eller anden årsag, fordi ja, nu har der ikke været nogen Frozen video måske i 2 måneder eller sådan noget. Det kan jeg måske også godt se, men jeg har haft sindssygt mange ting at se til med mit eget YouTube og med alle mulige andre projekter. Og når det ikke er noget jeg som sådan får løn for, så at sige, eller sådan, altså jeg
jeg er jo manager, og jeg skal lave alt arbejdet, og jeg skal bruge min egen penge på at give banners og logos og så videre, men når jeg ikke selv får noget ind i den egen lomme, altså sådan så det decideret kan betale sig, så er det også begrænset, om jeg vil lægge en video ud om ugen, eller om jeg vil lægge en video ud om måneden. Så ja, jeg ved ikke helt, hvor jeg vil hen med det, men altså generelt så synes jeg bare ikke, det er i orden at hakke ned på det arbejde, jeg bidrager med, når jeg gør det gratis. Jeg gjorde det legit gratis for dem, og jeg var manager for dem gratis. Det er der ikke mange, der vil her i verden. Altså trust me, hvis der er nogen, der lige pludselig søger en e-sport manager, der vil styre et helt e-sport hold alene, og du ikke tilbyder dem nogen penge, så tror jeg godt, du kan droppe dit projekt. Men jeg har jo synes, det var fedt. Altså, jeg så det jo som mit eget projekt, så jeg synes, det var fedt nok. Men jeg synes bare ikke, han kan tillade sig at brokse over det arbejde, jeg bidrog med. Det værste, som William dog gør over for sine venner, det er at forsøge at opnå en form for magt over dem. Og det er nok det vigtigste punkt, som jeg gerne vil snakke med jer alle sammen om omkring det her emne her, hvorfor jeg ligesom kiggede dem. Det jeg mener med, at han forsøgte at opnå magt, det er, at han ligesom, når han havde snakket med en ven, eller når han har snakket med mig for eksempel, og jeg måske har fortalt ham noget, som der var personligt, og noget, som jeg selvfølgelig ikke vil have, andre skal vide, så har han simpelthen på en eller anden måde skrevet det ned bag øret, eller sådan noget. Han kan virkelig bare huske alle de her ting her, og så hvis man lige pludselig kommer og siger, at et eller andet, som William ikke kan lide, for eksempel, at hey, jeg vil ikke være din duomarker mere, eller hey, jeg vil kick dig for Frozen, fordi jeg synes ikke, det fungerer, så er det, at han lige hiver det der frem og siger, hey, okay, hvis det sker, så er det simpelthen, at jeg ved det her og det her om dig, og hvis du ikke vil have, at andre skal have det at vide, så skal du simpelthen gøre, som jeg beder om lige nu. Det var årsagen til, at han gerne vil sætte min Discord server op, fandt jeg ud af, fordi hey, hvis han selvfølgelig styrer alle mine bots, hvis han styrer min Discord server, så kan jeg jo ikke bare fjerne ham fra Frozen, fordi hvis jeg fjerner ham fra Frozen, så er det, at han ødelægger hele min Discord server, som i øvrigt har sindssygt mange medlemmer, så det vil jeg jo ikke have sker. Det er også årsagen til, at han har været i Frozen så længe. Jeg har længe gerne ville kigge William, fordi William, han har bare generelt vist, at han var meget, meget barnlig, og alt det der med, at han bandede og mutede og skrev grimt og alt muligt uden grund og så videre, det synes jeg bare ikke rigtig var noget, der passede ind på Frozen overhovedet. Så jeg har længe gerne ville kigge ham, men jeg har bare aldrig rigtig turde, fordi at han ligesom havde magten over min Discord server. En anden ting til den her sag, det er, at han faktisk også tilbød at lægge sin e-mail til, at vi kunne oprette en Frozen eSport supporter creator kode. Jeg tænkte med det samme, at hey, okay, det sparer os for en masse besvær med, at vi skal til at oprette en ny e-mail, sådan så at vi kan få en Frozen eSport supporter creator kode. Så vi bruger da selvfølgelig bare Williams e-mail til at oprette den her supporter creator kode her. Men igen, det var så bare noget, han gerne ville gøre, sådan så han havde magten over vores supporter creator kode. Og det var faktisk den værste beslutning, jeg tog nogensinde. Når man opretter en supporter creator kode, så skal man simpelthen oplyse sin bank, oplysninger, sit telefonnummer og sit fulde navn og adresse. Det er alle sammen mine informationer, det står inde på den supporter creator kode, som William har adgang til. Og jeg må lige tage i mente, at jeg tænkte ikke over det på det tidspunkt, at vi oprettede den her supporter creator kode, at hey, okay, det kan være, at William måske dolker mig i ryggen og gør noget dumt og så videre. Det skal så siges nu, at lige så snart at han blev kicket fra Frozen, så har han simpelthen ændret koden til vores supporter creator kode, så det er kun ham, der ligesom har den. Han har mine oplysninger, og hvis I bruger supporter creator koden, så støtter jeg altså William med den, så det skal I bare lige tage i mente. Men han har altså mine oplysninger stadigvæk, og jeg ved ikke helt, hvad man kan gøre ved det. Om, ja, altså han har ikke gjort noget ved det endnu, han har ikke leaget noget af det, så det er jeg selvfølgelig meget glad for. Men jeg har det stadigvæk rigtig, rigtig dårligt med blandt andet at lave den her video her, for, altså af den årsag. Men også generelt, da jeg skulle kigge ham for Frozen, der tænkte jeg sådan, okay, det kan være, at han rent faktisk bruger det her og bare leaker det ud på alle mulige sider. Og så vil det være rigtig, rigtig nederen for mig med alle de her oplysninger ud. Men alt det her med at opnå den her magt her, sådan så at han kan bruge det imod en, det han altså gjort med rigtig, rigtig mange venner. Eller venner, jeg ved ikke, om man kan kalde dem venner, men han har gjort det med alt muligt for Frozen, og han har gjort det med andre, han har spillet med, og folk han generelt bare kender. Jeg synes bare, det er uhyggeligt, at man kan have den tankegang, som han har, og man kan få sig selv til at gøre sådan nogle ting over for sine venner, eller det man kalder venner i hvert fald. Men altså, som sagt, så fik jeg nok til sidst. Jeg synes ikke, det var i orden, det her han gjorde over for sine venner, og jeg synes ikke, det var i orden, at han skrev i offentlig chat og svinede folk til, og bandede folk og mutede folk og alt det, der han gjorde. Så jeg havde altså fået nok, og jeg tænkte, at det var på tide, at jeg ville kick ham. Jeg vidste udmærket godt, at hvis jeg smed William ud, så ville der være mange andre fra Frozen eSports, som også ville live, netop fordi, at han har den her magt over de andre spillere. Så hvis jeg valgte at kigge William, så ville sådan nogen som Elias, Alake og Patrick altså også live. Jeg var bange for, at Kult også ville live, fordi de har også snakket rigtig godt sammen. Det første, jeg gjorde, inden jeg valgte at kigge William, det var altså, at jeg hoppede ind i et call sammen med Alake, hvor jeg spurgte ham decideret, om han havde tænkt sig at live Frozen også, hvis jeg altså valgte at kigge William. Jeg fortalte ham årsagen til, at jeg ville kigge William. Jeg havde en lang snak med ham og fortalte ham alt det der, som der var sket, og jeg fortalte alt, hvad William havde gjort igennem tiden. Og Alake sagde bogstaveligt talt til mig, at han havde tænkt sig at blive Frozen, og han ikke havde tænkt sig at hoppe på bølgen, som William nok ville forsøge ligesom at bygge, og han ville nok forsøge at sige, hey Alake, du skal komme med mig, fordi Frozen er ikke godt længere. Alake sagde i hvert fald til mig, at han ville
ville blive på Frozen. Lige efter den her samtale her, som nok var omkring 15-20 minutter eller sådan noget, hoppede jeg ind i et call med Patrick. Patrick, han sagde nøjagtigt det samme, at han gerne ville stå sammen med mig, og han gerne ville støtte op om ligesom at få smidt William ud. Okay, det lød meget som sådan noget Paradise-agtigt noget. Det er det altså ikke det. Eller det kan man vel godt sige det. I don't know. Det er sgu lidt en børnehave egentlig, når jeg tænker mig. Men Patrick, han sagde i hvert fald det samme. Han havde altså ikke tænkt sig at leave Frozen. Så hverken Patrick, som jeg havde snakket med, og Alakke, som jeg havde snakket med, havde ikke tænkt sig at leave Frozen, hvis William simpelthen valgte at forsøge at prøve at trække dem med. De ville i hvert fald stå på min side. Det sagde de ordret til mig i hvert fald. Lige så snart jeg har lagt på det her opkald med Patrick, så går der legit ikke mere end 2 minutter. Jeg sidder der og prøver at formulere en besked til William med, at hey, du er ikke længere en del af holdet og alt sådan noget. Jeg vil skrive en lang besked omkring, hvorfor jeg valgte at smide ham ud og så videre i offentlig chatten. Altså Frozen offentlig chatten, så ud til alle Frozen medlemmer. Men som sagt, så gik der ikke mere end 2 minutter, før at William selv havde sin egen besked stående, hvor der stod, at han valgte at leave Frozen, fordi at han ikke følte, at han fik nok ud af det, og fordi han følte, at der ikke skete nok. Vi snakker 2 minutter efter, at jeg havde lagt på Patricks opkald. Så har de allerede sagt det videre til ham og sagt, hey Judix, han er ved at kick dig, så gør med den information, hvad du har lyst til. Så går der 2 minutter, og bum, han har simpelthen leavet Frozen. Der kommer så en lang diskussion, hvor at Patrick og Alakke, de simpelthen støtter op omkring William, og hvor de går imod mig og Kult og de andre medlemmer. Og ja, så går der måske sådan 5-10 minutter eller sådan noget, så er Patrick og Alakke simpelthen også leavet. Selvom de sagde til mig, at de ikke vil være på Williams side. Lige nu så lever William, Alakke og Patrick rigtig højt på, at det er dem, som der har leavet Frozen Esports, og ikke mig, der har kicket den. Altså fred være med det, jeg er fuldstændig ligeglad, om de vil have den historie med, at de selv har leavet Frozen, eller om de vil have den historie med, at de leavede Frozen 2 minutter, før de blev kicket. Patrick og Alakke, det kan jeg måske godt forstå, hvorfor de siger, at det var dem, der leavede, fordi jeg var ikke, altså jeg stod ikke til ligesom at kick dem. Men da jeg tog beslutningen om at kick William, så vidste jeg udmærket godt, at okay, 100% de næsten også følger med. Der går så en uges tid eller sådan noget, og så sker der det, at Elias simpelthen også vælger at leave, og jeg ved faktisk ikke helt hvorfor. De siger alle sammen noget med, at de joiner en eller anden ny organisation, der kan tilbyde at tage dem til lands og give dem løn for at spille og alt sådan noget, men jeg ved ikke helt, hvordan det kan lade sig gøre. Altså William, Patrick og Alakke, det er ikke fordi, at de er dårlige, men altså deres placements i alle de der cash cup turneringer og alt sådan noget, det er ikke fordi, de har vundet mega mange penge til, at de kan få sponsoreret løn, og de kan få LAN party invitationer, og de kan få t-shirts, snakkede de også noget om. Altså, de sagde i hvert fald, at der var en masse muligheder i det her, og det kan jeg bare ikke rigtig se, fordi de er utrolig svære at arbejde med. Og altså fred være med det, men det eneste budskab, jeg egentlig vil have med fra den her oplevelse her og den her video her, det er faktisk ud til de næste, som gerne vil vælge at arbejde sammen med William. Og det eneste, jeg vil sige med det, det er egentlig, at jeg håber ikke, at I skal gå igennem det samme, som jeg har været igennem med ham. For det er der virkelig ikke nogen, der ønsker. Men dreng og piger, jeg tror, at det var alt for den her video. Jeg ved ikke helt, hvad jeg ellers skal sige. Det var altså hele historien om Frozen Esports. Der var virkelig mange, der gerne ville høre om det. Det er måske lidt en stenere video, eller sådan lidt anderledes. Den er sådan, den føles very important, og sådan vil jeg helst ikke have, den skal være, men det er altså det, den er blevet til. Jeg vil gerne forsøge, at det ikke var sådan en expose William video, men mere sådan en, jeg forklarer Frozen Esports historie video, men det kan ikke rigtig undgås at fortælle om, hvordan forholdene med hele teamet ligesom har været. Så hele historien med William, den hænger altså meget godt sammen med Frozen Esports. Og nu har jeg simpelthen valgt at kigge William, og derfor så er Alakke, Patrick og Elias altså også livet. Vi har lige fået 3 nye spillere ind. Den ene, det er Frozen Yuxa, den anden, det er Frozen VXray, og den sidste, det er simpelthen Frozen Seal Bros. Og de er mega dygtige, så i hvert fald mega meget velkommen til de 3 personer i hvert fald. Yuxa og VXray, de har været der nu i godt en måneds tid, eller 2 eller sådan noget. Ah, 1,5 måned, deromkring. Og Seal Bros, han kom altså ind i går, når jeg satte den her video her, så han er lige kommet ind. Altså, når jeg optager den her video, så har jeg næsten lige taget ham ind. Han er super dygtig i hvert fald, og I skal virkelig glæde jer til at se nogle clips fra ham, og til hvis nogle af spillerne, de begynder at streame eller lave YouTube osv. Det er i hvert fald det, som jeg prøver at få dem til. Jeg prøver ligesom at skabe deres vej til, at de kan blive store inden for e-sport-universet. Jeg ved ikke helt, hvad jeg ellers skal sige i den her video, men jeg tror, at det var det for den video, så tusind tak til jer alle sammen for at have kigget med på den her video her. Hvis I godt kunne lide den, så smid der selvfølgelig gerne et kæmpe like på videoen, og hvis I er nye på kanalen, så skynd jer lige ned og abonner på kanalen. Det vil være mega nice at have jer med i hvert fald. Og ja, så tusind tak fordi I kiggede med, og så håber jeg bare, at vi ses igen på den næste video eller på den næste livestream. Hej hej!